Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg læser til civilingeniør i computerteknologi. Jeg står oppe i Katrinbjerg foran Edison-bygningen, hvor jeg til dagligt modtager undervisning. Og lige på den anden side af vejen har jeg også kontor, hvor jeg arbejder som forskningsassistent. Jeg har været så heldig at blive nomineret til at vinde det års rejselegat for teknologiuddannelserne. Og det skal jeg bruge på at komme til MIT i Boston, hvor jeg skal arbejde sammen med tidligere ekspert i formelle metoder Daniel Jackson, som forsker et nyt paradigme inden for softwareudvikling. Jeg skal givetvis også bruge rejselegatet til at præsentere mit arbejde på 2 videnskabelige artikler på en international konference. Mit navn er Tobias Hyldal, og jeg er kandidatstuderende i statskundskab på Aarhus Universitet. Jeg skal bruge rejselegatet til et semester på University of California, Berkeley. UC Berkeley er hjemstedet for nogle af statskundskabens dygtigste forskere inden for politisk adfærd og komparativ politik, som er nogle af de emner, som jeg er interesseret for. Så dem håber jeg at lære en masse fra, inden jeg skal hjem og skrive speciale til foråret. Hej, jeg hedder Frederik Søren Nielsen og er kandidatstuderende på Aarhus Universitet, hvor jeg læser arkeologi med specialisering inden for klassisk arkeologi. Jeg er særlig optaget af byudvikling, byliv og byrum, særligt i de græsk-romerske bysamfund i senantikken, hvilket også er udgangspunktet for mit speciale. Kort er mere specifikt de dele af de byggede rum, som vi måske normalt ikke fokuserer på, nemlig ruiner og forladte steder, og dermed vi kan forstå disse som en aktiv del af senantikke byer. Jeg vil derfor bruge rejselegatet til en studierejse til det vestlige Tyrkiet, hvilket vil give mig mulighed for at tage rundt og undersøge nogle af de konkrete sites, der vil indgå som case studies i mit speciale.